I starten af det nye årtusind indså Patrick Tofgaard et stigende behov for menneskelig udvikling. Derfor udviklede jeg kursuskonceptet Get Ahead in Business and Life. Patrick opfandt en ny måde for mennesket at styrke deres selvtillid på og komme skridt foran på jobbet og i livet. 20 stærke, 40 stærke, lige 100 stærke. Kursusdeltagerne strømmede til, ikke mindst til kurserne i marken, men også på internettet. Patrick byggede så sit eget tv-studie og fik lynhurtigt sendetid. Her gennemgår han hver uge sine kursusdeltageres præstationer og giver dem Patricks egen profilvurdering. Så tag godt imod aftens vært og stifteren af Get Ahead, Patrick Tofgaard. God aften og velkommen til Get Ahead. I aften skal vi se på, hvordan man scorer mere, bedre og yngre. Det bliver en udsendelse for mænd i alle aldre, men pigerne behøver nu ikke at zappe væk af den grund, for det hele bliver præsenteret af mig, Patrick Tofgaard. Lad mig starte med at aflive en myte. Diskoteker er ikke et godt sted at score. De piger, man møder der, er jo bare prostituerede, der gør det for gratis drinks i stedet for penge. Jeg har lavet en graf, der viser, at det jo ofte er dyrere at betale med drinks end med kontanter. Vi har udgiften, altså kroner eller genstande her på x-aksen, og de seksuelle ydelser på y-aksen. Og vi kan se, at der hvor de to grafer skærer hinanden, der bliver det rent faktisk dyrere at gå på diskotek for at få lidt action. Men hvordan gør man så det? Hovedreglen er at tale til hver enkelt kvinde, som om hun er den smukkeste kvinde i verden. Man skal ikke undervurdere kvinder, men de har det nogle gange med komplimenter, som geder har det med gammelt jern. De æder det hele. Men nu skal vi møde aftens gæst. Velkommen i studiet, Rasmus. Tak. Rasmus har netop været på et af Get Ahead's hotel i kurser. Lad os starte med at se, hvem han var afsted sammen med. Vi er på Get Ahead's kursus i personlig udvikling. I stedet i den barske danske natur, langt fra al civilisation. Ingen af kursisterne ved på nuværende tidspunkt, hvor de befinder sig. Leder af kurset er den erfarne Gert Horter. Han er seniorsergeant af første grad og ekspert i at overleve, selv under de mest ekstreme forhold. Allerede som 12-årig vandt Gert første præmie i bivakbygning på FDF'ernes landslejr på sletten ved Silkeborg. Bare 10 år senere stod han øverst på skamlen ved Roskilde Slagteris årlige orienteringsløb. Og i 1998 blev Gert hædret for sin årelange indsats i det danske forsvar, da han ender på forsiden af et anset fagblad. Gerts hold består af 3 kursister. Tommy Christiansen, 36-årig bankassistent fra Assens. Jeg har meldt mig til kurset, fordi jeg aldrig er blevet forfremmet på min arbejdsplads. Med på kurset er også Marianne Fnested, 28-årig jurastuderende fra Nørrebro i København. Altså, jeg er med på kurset, fordi min sagsbehandler har sendt mig hen, ikke? Fordi jeg skal aktiveres i erhvervslivet igen, ikke? Sidste deltager er aftenens gæst, den 25-årige lagerarbejder Rasmus Nissen fra Næstved. Mit problem er, at jeg går fuldstændig baglås, når jeg er sammen med, med piger her. Rasmus' problem fremgår tydeligt af denne privatoptagelse. Ja, Rasmus, du har tydeligvis problemer. Kan du fortælle mine egne ord, hvad der sker, når du møder en pige? Ja, så jeg bliver jo nervøs, ikke også der? Så begynder jeg at stamme og sådan noget svede, og så begynder jeg så at drikke. Ja, og den slags er der jo ingen piger, der tænder på, Rasmus. Det håber jeg, du er klar over. Jamen, det er jo så også derfor, jeg er her jo. Kan du se, hvad der skete lige der? Nej. Du erkendte dit problem, Rasmus. Det er et stort, stort skridt i den rigtige retning. Jamen altså, der... Lad os se, om vi kan komme endnu videre. Vi har et klip fra kurset, som vi skal se på her. De ser træet. De påbegynder opstigning, og når de når toppen, så råber de det mest maskuline, der kan falde dem ind på det tidspunkt. Og når de har gjort det, så kaster de dem ud, og så tilstræber de naturligvis at ramme den halmballe, som er placeret her. Det vil ikke have, jeg skal ned. De kan selvfølgelig vælge at bakke ud, men så er der så ingen aftensmad. Jamen, det tror jeg så gerne, at jeg vælger. Udmærket. Og det valg, det gælder så hele gruppen. Nej. Helt ærligt. Hvad siger de? Jamen, så tror jeg jo, at det tror jeg gerne, jeg vælger alligevel. Sådan skal lyde. Så er det afsted. Afgang. Jeg kom nu lidt frisk. Ja. Men skulle jeg ned på den der, siger bare op. Så tager vi en ting ad gangen, Nissen. Kom nu. Gå til den. De skal ikke alene op i træet. De skal besejre træet, Nissen. Forstår de det? Det er udmærket. Sådan, Nissen. Det gælder om at vise træet, hvem det er, der bestemmer. Træet er fjenden. Råb det lortetræ. Hvad? Råb lortetræ. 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 Højere nu. Lortetræ. Ja, og så op med dem. Kan I mærke, at lortetræet, hvis det kunne snakke, ville kalde dem for en lille bøssesvans? Kan I mærke det? Træet fortæller dem, at de er en lille bøssesvans, der var helt vild med håndarbejde i skolen. En lille bøssesvans, der stopper for små dyr ude på motorvejen. Kan I mærke det, Nissen?
Ved I, hvad vi gør ved små bøssesvanser i hæren? Vi putter narkost i deres feltrationer. Forstår de det? Så er jeg op. Det er godt, nissen. Så råb det mest maskuline, de kan komme i tanke om. Aftershaves. Aftershaves. Skal det forestille en vittighed? Og de skal ikke råbe med næsen, de skal råbe med nosserne, næsen. Hvad vil deres nosser råbe, hvis de kunne? Så vil jeg råbe et med, at det klør. De vil råbe råt kød, næsen. Jamen, så er råt kød da. Råt kød! Råt kød! Det var bedre, næsen. De får lov at skippe springet. Kom herned og få deres aftensmad sammen med de andre. Der er 10 isterninger til hver. Og jeg vil anbefale, at I gemmer nogen til i morgen, for det er dem, I får. Skal vi ikke have noget mad, næsen? Rasmus, hvad følte du lige der? Ja, altså, jeg havde ondt i foden jo, ikke? Men der må så også brække jo. Men det fandt vi først ud af mandagen jo. Ja, og der skete så også noget med nakken der? Nej, det var først senere på kurset, men nakken kom der. Ja, men i hvert fald det, jeg tænkte på, det var, hvilke tanker, der gik gennem hovedet på dig i løbet af den øvelse her? Jeg synes, Gert, han var en nar. Mm-hmm. Og kan det være fordi, at han vækker noget i dig, som du inderst inde er en lille smule bange for? Nej, altså, jeg synes bare, han var dum og nedladende at høre på. Altså, så synes jeg, det latterligt, at vi fik isterninger til aftensmad der. Jeg var nødt til at bruge min ration til at køle foden ned med. Og der ville han jo ikke give mig flere af den grund, jo. Nej, men er det ikke rigtigt, Rasmus, at dengang Gert gik dig på klinge med hensyn til din maskulinitet, der blev du usikker og faldt ned ad træet? Og det kunne jo tyde på, at du ikke helt er i kontakt med din indre mand. Jamen altså, grenen knækkede jo. Ellers så var jeg aldrig faldet ned. Ja, og der er ingen grund til at undskylde her, Rasmus. Altså, det er helt normalt, at man bliver usikker, når de ting, man går og gemmer på, de kommer frem i lyset. Og som de siger i modelbranchen, selvom man kun har spist knækbrød, så er der jo altid nogle underlige farver imellem, når man kaster det op igen. Så bare slå af, ikke, Rasmus? Og så lad os se et klip mere fra kurset. Hold op med at pis! Ja, Rasmus, hvad tænkte du lige der? Det ved jeg egentlig ikke. Altså, jeg kunne i hvert fald ikke holde op med at tisse. Mm. Jeg prøvede virkelig lige der, da jeg gjorde alt væk. Ja. Og hvad tror du, at det betyder? Ja, altså, jeg fik jo et chok der, da han tændte lyset. Nej, Rasmus, det betyder, at der inde i dig er noget, der er stærkere end dig selv. Noget, som ikke kan stoppes, noget, der gerne vil ud. Og det er det, du skal lære at bruge, når du gerne vil i kontakt med pigerne, ikke? Ja. Jo, men altså, ligesom hvis man kører i bil der, og så falder i søvn. Altså, det er jo bare noget, der sker, ikke også? Ligesom især, hvis man har drukket, ikke også? Ja og nej, ikke, Rasmus. Altså, man kan godt holde sig, hvis man vil. Det tror jeg, vi er enige om. Men jeg er ret sikker på, at det, du kalder for tis, det i virkeligheden er din maskulinitet, der presser på for at komme ud, ikke? Og det er den, vi prøver at hjælpe på vej her med den næste øvelse, som vi skal se nu. Jeg kan godt tænke mig at være militær. Jeg kan i hvert fald godt lide våben. Så skal der graves. Jeg vil bede om et hul, og det skal være dybt. Jeg vil kunne sætte mig og skide i hullet, og så vil kunne nå at ryge en smøg, inden lorten rammer bunden. Er det forstået? Og jeg snakker ikke en eller anden helsefiber-bøsselort, der daler ned som en fjer. Jeg snakker en lort om en mandelort, der falder tungt som en våd undertrøje på gulvet i et omklædningsrum. Forstår I det? Tag en skovl og kom i gang. Kom nu. Også dem fnistede. Og der skal lægges nogle kræfter i. Forestil jer, at hullet er der allerede. Der ligger bare noget jord og noget grus i vejen. Det er jorden, der er fjenden. Forstår I det? Råben, det er noget lorte jord. Det er noget lorte jord. Det er noget lorte jord. Det er det, det er. Kom i gang. Det er i orden. Det ser udmærket ud. Christiansen, hvis de kommer op af hullet. Og næsten, de hopper indenbords. Jeg skal hoppe derned. Gerne i dag. Værsgo. Ja. Lidt tjep, ikke også? Jo. Gag os bade med, Fjols.
Dem har de ikke brug for. Så dækker vi nissen til, helt opkring, så det tutter tæt til hovedet. Kom i gang. Jeg har jo sagt til dig, at jeg er klaustrofobisk. Jeg får kvalm bare. Det er det ikke, når vi er færdige med den her øvelse. Stol på det. I går bare i gang med at dække. Hvad er deres problem, Fnæsted? De holder deres kæft og går i gang, Fnæsted. Og det gælder også dem næsten. Hvad fanden er meningen? Det er for deres egen skyld, det her. De kan naturligvis vælge at bakke ud med det samme, hvis de har lyst til det. Men det indebærer så også, at de vil være en bøssesvans resten af deres liv. Er de interesseret i det? Nej, Gert, men jeg er jo klaustrofobisk. Det er lige meget. Dæk ham til. Se at komme i gang. Jeg er da ikke bøsset. Jeg sagde bare, at jeg er klaustrofobisk. Nå, men så hold kæft. Og Fnæsted, gå i gang med at grave. Armene ned langs siden næsten. Det er ikke en balletteam, det her. Det rækker, Christiansen. Nissen på den måde begravede Apache-indianerne deres fanger. Og derefter lod de myrerne og solen tage livet af dem. Men bare roligt. På mine kurser, der er døden aldrig et mål i sig selv. Der er altid en pædagogisk begrundelse. Undskyld, Gert, men der er også en pædagogisk begrundelse for lørdagsslik, men det bliver slikket ligesom ikke sundere af. Det er ikke sundt at æde en regnorm, men det giver kraftedeme respekt i skolegården. De skal ikke spille smart over for mig, Nissen. Hvis ikke de var grædet ned til halsen, så kunne de få lov at give mig 10 stærke lige på stedet. Forstår de det? Jo. Kan de fløjte? Kan de fløjte? Det er godt. Så går vi i gang. Nissen. Det er frøken Overgaard. Hun er deres makker i den her øvelse. Øvelsen går i al sin enkelhed ud på, at frøken Overgaard kører hen over deres hoved med et hjul på hver side. De styrer selv traktoren ved at fløjte, mester Jakob, fyr Elise og Oles nye autobil. For henholdsvis højre, venstre og lige ud. Den mikrofon, som jeg placerer på deres hoved nu, er direkte forbundet med frøken Overgaards. Forstår I det? Ja, jeg har altså lige et spørgsmål, Gert. Hvad er det? Hvad så, hvis vi skal garantere bakke? Vi bakker ikke i den her øvelse, Nissen. Det gør vi kun i gruppeøvelsen, hvor der kører slalom. Og husk nu, det er traktoren, der er fjenden, Nissen. Det er ikke frøken Overgaard. Jamen, Gert, hvad? Vi kører. Gert, jeg er ikke helt sikker på, at jeg... Det vi ville med den øvelse her, det var naturligvis at illustrere, at kvinder slet ikke er så farlige, når bare man holder hovedet koldt og tager kontrol over situationen. Må jeg spørge, hvordan du havde det i løbet af øvelsen? Jamen altså, jeg var selvfølgelig bange. Mm. Jamen der skete jo så ikke noget, Rasmus, må vi sige. Og så vidt jeg kan se, var det heller ikke her, du kom til skade med nakken der. Nej, det var først senere der. Til gengæld så fik jeg så revet korsbånd over der, da jeg skulle grave mig fri. Tommy han kom med fældspanden og kom lige lidt for tæt på. Det er ved... tager vi lige nu her. Det jeg gerne vil vide nu, Rasmus, det er, om du nogensinde kunne finde på at tage et bungee jump? Nej, aldrig nogensinde da. Der skal jeg ikke op sådan et sted. Der. Tror du, at man kunne sammenligne den øvelse her med et bungee jump? Nej. Altså, når jeg siger sammenligne, Rasmus, så mener jeg naturligvis rent mentalt set. Nu er altså sådan uden kran og elastik der, og på en helt anden måde der. Mm. Jo, det kunne man vel egentlig godt jo. Det har du fuldstændig ret i, Rasmus. Og det betyder jo faktisk, at du har taget et bungee jump. Det er jo fuldstændig vildt jo. Jeg har altid været bange for højder der, så det, altså, det er jo... Det er en personlig sejr, Rasmus. Det er det, det er. Ja, det er det. Ja. Og det bringer os frem til den del af programmet, som jeg kalder for Patricks egen profilvurdering. Rasmus, du kom til Get Ahead, fordi du havde problemer med det andet køn. De problemer kan jeg nu erklære for løst. Som vi ser på diagrammet her, så har din selvtillid gennemgået en rivende udvikling. Før lå du hernede omkring, og nu er du faktisk rykket helt herover. Og det betyder, at du nu er klar til at gå ud i verden og erobre de kvinder, der bor i den. Det får du et diplom for. For flot bestået kursus. Værsgo. Og tak fordi du kom, Rasmus. Det er alligevel meget selvtillid der. Tak til seerne, og ikke mindst tak til mig. Mit navn er Patrick Tofgaard. Tak for i aften. Ja, vi legner op herovre. I næste afsnit af Get Ahead.
Det var for armene nede i næsen. Det er ikke en ballettime, det her. Det kan godt sparke stolen væk, Christiansen. Det er det, de siger. 1, 2, 3 dåser for mig. Det skal de gøre, inden jeg når at sparke dem i dåsen. Er det forstået?